Så hvordan det? Ja. Ej, det mener du kraftigt med ikke. Hallo alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Ark på Xbox One. De sidste to afsnit er gået mildestalt. Altså fuldstændig galt. Der er intet, der er lykkes, og der har været kødæder, og jeg er blevet dræbt 1000 gange, osv., osv., osv. Det har jeg tænkt på at lave om på i dag, og derfor har jeg tæmmet ham her. Buddy. undskyld. ham har jeg tæmmet for at få noget beskyttelse. Men, som I kan se, så er jeg allerede død en gang i min jagt på at finde dodoer. Jeg har allerede fundet en handdodo, som venter hjemme ved basen. Så nu skal jeg egentlig bare have mig et par female dodoer, så jeg kan komme i gang med at få lavet nogle æg. For lige har mig til at følge således. Så det vil jeg starte med, og det er egentlig bare planen for i dag. Jeg tror, at der er ingen grund til at være alt for optimistisk. Fordi med sådan som det er gået indtil videre, så tror jeg ikke, det bliver til særlig meget andet end, hvis vi er heldige at finde et par dodoer. Og for at det ikke skal være løgn, så jeg loggede på lige lidt før, jeg begyndte at optage. Og der render en Karno rundt rimelig tæt på basen også. Så ham, eller den, ender vi sikkert også med at skulle slås med på et tidspunkt. Hvad er der mere at sige? Jo, egentlig så startede jeg med at optage nærmest, hvad der svarer til et helt afsnit. Og vi lige tjekkede på et tidspunkt lyden, og fandt så ud af, at der stadig var den her blæsende lyd, som har været i afsnit 1 og 2. Og det viste sig så, at jeg ikke har fået sat min nye mikrofon til. Så det har jeg fået gjort nu, og det skulle meget gerne hjælpe på den her blæsende lyd i baggrunden. Super, men nu er det jo bare om at finde en female dodo, så vi kan komme i gang med at tæmme den. Nej, se nu der. Nu har du bare af at være en female. Yes! Skide godt. Og så er det bare ned med den. Ja, så er det bare med at ramme. Så hvordan det her? Ja. Ej, det mener du kraftedeme ikke. Hvorfor? Okay. Det var uheldigt. hvorfor er jeg så uheldig? Nå, vi finder en ny. Og nu er det også ved at blive mørkt. Okay, her er der flere. Er du en pige? Nope, men der er en pige nærheden, kan jeg se. Male med female, okay. Nu har du bare af at overleve det her. Åh, jeg skal passe på. Please overlev. Please overlev. Hvorfor besvimer den ikke? Ej, nu må det simpelthen stoppe. Okay, jeg har fundet en til. Den her gang, jeg prøver bare at slå den. Ja, det giver heller ikke helt så meget skade. Så please, bliv bevidstløs. Altså, hvis den her også dør, så ved jeg ikke. Så er det bare ikke mening. Altså, så er det ikke mening, at jeg skal have en dodo farm, og så finder jeg på noget andet. Altså, den kan da godt tage et slag eller to sådan en dodo her, hva'? Der var lyden af... Yes! Okay. Det lød som om, der var en dillo, der skulle til at angribe. Hvad var det? Åh, nej. Det er ikke godt. Okay, vi satser på, at jeg kan nå at tæmme den her, inden at vi bliver involveret i alt muligt farligt. Bæren over. Sådan. Vi venter. Lad os lige holde øje med, at der ikke kommer et eller andet farligt løbende den vej fra. Hvad står du på? Neutral, det er fint. Det godt ud, som der er nogen, der angriber den der langhalsen. Så længe det ikke kommer herover, så kan vi sådan set være ligeglade. Okay, det lyder... Wow! der kom der en dille flyvende. Nå, det er ikke så farligt igen, så.
Hvis det er bare det. Hiv her. Alle tiders. Godt. Nå. Ved du noget? Nå, det ville du ikke. Det skal vi ikke være en del af. Ses. Kom. Kom. Åh, nej. Det magter jeg ikke. Kom nu bare. Yes, lad os komme hjem. Velkommen tilbage. Jeg fandt hjem til basen igen, og på vejen hjem fandt jeg en female dodo mere, som jeg fik tæmmet og fik med hjem. Så nu har jeg to hunder og en han. Og det må jo være nok. Åh nej, der har vi så Mr. Carno dernede. Nå, ham dealer vi med en anden god gang. Det her, det må være nok for i dag. Endelig er der noget, der lykkes bare en lille smule. Det har været noget af et eventyr. Meget af det fik jeg ikke med på optagelse, fordi at lyden var dårlig, og derfor, men jeg er død mere nok i dag og de sidste andre afsnit, til jeg gider at gøre det om igen. Så derfor, tak fordi I kiggede med, og kan have det godt, til vi ses.